Rune, prøv en gang at fortælle mig, hvad historien er i dag. Jamen, vi sidder hjemme i Betfair-huset og er ved at gøre os klar til fest. Og så er der en af gutterne, der råber, jeg skal spille main event. Og jeg siger, det er da ved Gud, du ikke skal. Du har ikke kastet så meget herovre endnu i hvert fald. Og så viser han mig en hjemmeside, hvor der står, at Gustav Hansen, Goss, han er villig til at stake et x antal danske pokerspillere, så frem at du har lidt forstand på poker og godt ved, hvad du laver. Og jeg skynder mig op på værelset og sender en mail og skriver på Facebook til 3 forskellige mennesker, som kender Gustav. Og så er der en anden gut, der også skal med en taxa derind, så vi ender med at tage 3 gutter ind til Bobby's Room og møder Goss. Og sidder lige og snakker for vores syge moster om, hvorfor vi er så gode til poker, som vi er. Og det kan Goss os ret i, og så stak han os nogle penge. Og så er vi blevet stikket her i dag, fået vores seeding card. Så jeg er klar til at spille der 1C på bord 70, seed 9. Så watch out. Hvad sagde du til ham? Jamen, jeg fortalte bare lidt om, hvad for noget spil jeg normalt har spillet i poker, og hvad for noget cash game jeg har spillet, hvad for nogle turneringer jeg har spillet, og hvad stakes jeg har spillet. Og så kunne man se, at han var klar på noget lir, og synes, at det var en god idé at få os stikket. Hvad tænker du om det initiativ, han har nu? Jeg synes, det er et vildt godt initiativ, både for ham, men også for alle de pokerspillere, som ikke selv har mulighed for at lægge 60.000 kroner for at spille en pokerturnering. Og så tror jeg da også, det er godt for hans brand at vise, at han er villig til at tage sådan et initiativ. Jeg tror, det er godt for poker generelt, godt for Goss Hansen, og så godt for os. Også mindre fisk, der ikke har så mange penge. Er det sådan lidt, at han er din helt nu? Ja, han er min helt nu. Ej, jeg har altid følt Goss, ligesom man startede med at spille poker. Så det var også vildt at få lov at stå inde i Bobby's Room og sige hej til ham og til Doyle Brunson og så videre. Hvad er aftalen så med ham? Aftalen er, at han betaler buy-in og har 80% i os. Og så får vi 20% af en eventuel gevinst minus buy-in. Og hvad med selve oplevelsen om at skulle spille main event? Jeg glæder mig helt vildt meget. Det kom jo lidt som en overraskelse. Vi var faktisk på vej ud for at drikke øl. Så nu kommer de øl til at smage lidt bedre, end de havde gjort ellers. Tak skal du have.